venner. Altså, jeg skal jo til King's Cross Station i morgen. Fordi jeg skal til Hogwarts. Og så tænkte jeg bare, om du ville køre mig. Tak. Mærkeligt, at man bliver nødt til at tage toget til en troldmandsskole. Er alle de flyvende tæpper i uorden? Hvor ligger skolen egentlig? Det ved jeg faktisk ikke. På en billet, der står King's Cross på 9¾ blinket. 9¾ Den eksisterer ikke. De skrigerne skøre alle sammen. Men lad gå! Vi skal alligevel til London i morgen. Hvad sker i London? Det er Dudley. Han skal have fjernet det her grisehale, inden han starter på hans nye, fine skole. Så kan jeg kæmpe mig awkward. Det går jeg bare. Subscribe! Bitch.